Jamen, Nå, vi prøver at se. Jeg startede lige en livestream, så hang jeg sidelæns, fordi jeg havde vendt mit kamera åbenbart forkert. Eller i hvert fald som Facebook ikke synes. Nå. Nu er jeg her, kan jeg se, med lidt forsinket tid. Nu må vi se engang. Rigtig godt. Ja, jeg er jo spændt på, om der er nogen, der kommer med i dag. Det er sådan lidt, at i dag sender jeg live fra min telefon. De andre gange har jeg sendt live fra min computer med sådan et webcam, men det synes jeg var lidt sløret i billedet. Så nu vil jeg prøve at se, om det her blev bedre. I må meget gerne skrive til mig lige og sige hej, fordi så kan jeg se, om I overhovedet kan høre mig. Om lyden og billedet går fint igennem, fordi jeg kan se mig selv hernede i gruppen. Men jeg er jo forsinket med talen, så det er faktisk ret, at stå her og sidde og kigge ned. Så hvis du lige gider at skrive, så kan jeg også se, om jeg egentlig kan se nogle kommentarer, der kommer op undervejs. Det kunne være ret interessant, fordi jeg sidder på min telefon i dag. De andre gange har jeg siddet på computeren, så det er lidt noget andet. Så skriv lige hej, så jeg kan se, at du kan høre mig, og jeg kan se, om jeg kan se nogle kommentarer. Det er lidt spændende, hvordan det virker på telefonen, og hvordan jeg får det op. Så det håber jeg, at du lige vil hjælpe mig med, inden vi går i gang. Fordi der er ikke rigtig nogen grund til, at jeg sidder og siger en masse, så kan man ikke høre mig. Så det kan være rigtig fedt lige at skrive hej. Må jeg se, om jeg kan se noget. Hvis der kommer noget. Kigger lige en gang her, om der kommer noget her. Nå, vi må tænke. Jeg kan se, der er nogle stykker med, men der er ikke rigtig nogen, der vil skrive hej til mig. Det er jeg jo lidt ked af, men det sådan må det være. Så jeg må bare gå ud fra, at man kan høre mig. Og så må vi se, om det her kamera det vælter undervejs. Det kunne sagtens være, at det står på sådan en lille tripod, som er ret vakkelvågen. Lad os se. I dag skal vi tale om det, der hedder bekræftelser, affirmationer. Det er jo noget, jeg har arbejdet med i rigtig mange år. Jeg synes, det er rigtig interessant at arbejde med. Og hvorfor synes jeg så, det er interessant at arbejde med? Jo, det synes jeg, fordi det hjælper. Som jeg altid siger, jeg gider ikke at bruge tid på noget, som ikke hjælper. Jeg har afprøvet rigtig, rigtig mange ting i årenes løb. Og jeg vil bare sige, at jeg vender altid tilbage, når jeg har brug for at arbejde med mine tanker. Det gør jeg faktisk jævnligt. Hej med jer, der er kommet på nu. Er der ikke en, der har lyst til at skrive hej til mig, så jeg kan se, at I kan høre mig, og jeg måske kan se, fordi jeg ved, at nogle gange så er der nogen, der godt vil skrive undervejs, så jeg bare kan se, om de kommentarer, jeg får, om de dukker op her på min skærm. Det kan altså være rigtig lækkert, hvis der lige var en af jer, der lige gad at skrive hej, og om lyden er fin. Men det her, det handler jo så om affirmationer, og som sagt, så er de her livestreams, de er uperfekte. Det vil sige, det kan være, at jeg lige om lidt skal ud og slukke for en vaskemaskine, der kører, eller postbudet kommer forbi, sådan er det. Jeg har i mange år lavet liveoptagelser, hvor alt skulle være så perfekt, og jeg ikke skulle lave fejl, og jeg skulle huske et manuskript, og jeg gider det bare ikke mere. Fordi mit budskab er, at det handler om netop at ikke at være perfekt i den her verden. Det er den eneste måde, vi også kan takle angsten på, stressen på, alle de der spejlinger i andre sammenligninger og sådan noget. Det skal vi væk fra. For
fordi at det er den eneste måde på, at vi kan blive hele og sunde og raske. Så vi skal stoppe med at sammenligne os med alle mulige andre. Som sagt handler det om bekræftelser. Og den måde, jeg selv arbejder med bekræftelser, det gør jeg faktisk på to forskellige måder. Den ene er, at jeg har sådan nogle kort, og det skal vi også lave i dag. Vi skal lave en korttrækning. Fordi så kan jeg vise dig, hvordan jeg egentlig sådan konkret arbejder med det i praksis. Så jeg har sådan nogle kort, jeg trækker i ny og næ, når jeg synes, jeg har behov. Nogle kort arbejder med i nogle dage, nogle kort arbejder med en uge, nogle kort arbejder jeg med i måneder. Det kommer helt an på, hvad mit formål er med at bruge de her kort. Det der så den næste ting, jeg arbejder med, det er, at jeg arbejder også med at lave sådan nogle boards, vision boards på min telefon, og der putter jeg alle mulige bekræftelser, som jeg eventuelt tager et billede af, et screenshot, eller downloader fra eventuelt fra Pinterest. Det laver jeg så sådan et lille vision board. Og på den måde, så har jeg også nogle bekræftelser hele tiden på min telefon. Og så laver jeg selvfølgelig nogle påmindelser hver en aften eller sådan noget hver aften. Alt efter, hvor meget fokuseret jeg vil være på at sige de her bekræftelser, så laver jeg påmindelser i min telefon, fordi jeg har så mange ting, jeg skal huske. Så hvis jeg ikke laver påmindelser, så sker der ingenting. Så det har jeg også lært. Det er jo det der med, at man skal lære at se på sig selv, hvad er det, jeg har behov for, at jeg hele tiden bliver husket på, eller jeg hele tiden gør det, jeg ved, jeg kan gøre for at få det godt. Det er jo det, det handler om. Det, der er vigtigt at sige, det er, at hele humlen, når man har angst, det er jo, at man arbejder med det, og man handler på det, man implementerer alt den viden, man har. Tit og ofte, så implementerer man jo overhovedet ikke noget. Man går fra den ene viden til den anden viden til den tredje viden, når man suger til sig og læser og tager kurser og alt muligt. Man implementerer bare aldrig noget. Man handler aldrig på det, og det vil sige, at man får man bare det samme resultat. Fordi hvis man sidder et sted og laver det samme, så er det bare det samme, der vil ske. Det vil sige, at det er det samme resultat. For at man altid kan skabe nogle andre resultater, nogle nye resultater, nogle bedre resultater måske. Det er jo ikke altid, det bliver bedre. Men det er jo det, der er ens mål. Det er, at man for det første får noget erfaring. Man kan sådan sortere, hvad er det, der virker for mig. Og så kan man jo holde fast i det, der virker. Det er jo så vigtigt, at vi i hvert fald bliver bevidst om, at vi gør noget. At man kommer ingen vegne, hvis det er, man ikke handler på det. Det er faktisk den vigtigste lektie, jeg har lært. Og det virker egentlig også ret basalt. Ja, selvfølgelig skal jeg da handle på det. Det siger jo sig selv. Ja, men det er bare ikke særlig mange, der egentlig gør det. Fordi vi af natur er meget vanemennesker. Mennesket er skabt af vaner. Det kan du jo bare se, hvordan er det egentlig, du husker dig selv at børste tænder på og børste tænder. Ja, det gør du jo, fordi du, jeg tror, 99,7% eller 8,99% har et tandkrus med din tandpasta eller en el-tandpasta, der står ude på toilettet. Det er jo den eneste måde, du egentlig husker din reminder på, når jeg skal også børste tænder om morgenen. Så det er jo, at vi er bygget op af vaner, og det er derfor, det er så sindssygt svært nogle gange at få gjort noget nyt. Selvom man egentlig godt ved, at det bør jeg jo egentlig gøre, fordi det er bedst for mig, men det er rigtig svært for hjernen, et, at huske på det, og to, så at udføre det. Og det er jo derfor, jeg for mig selv har lært, at jeg bliver nødt til at sætte påmindelser i min telefon, hvis det er noget nyt, jeg skal have fokus på. Og selvom det egentlig ikke er noget nyt, så er jeg stadigvæk påmindelser, fordi jeg har så mange ting i mit liv, både arbejde og privatliv. Jeg skal huske, jeg har skolebørn. Altså, hvis du selv har skolebørn, ved du også, hvor meget man bliver bombarderet, eller bare børnehavebørn bliver bombarderet med meddelelser. Så vi har nok at huske, og det er jo hjernen. Altså, den kan jo ikke huske det hele. Så det er
Det er i hvert fald sådan, jeg har det. Og så kan man sige, hvad er en bekræftelse egentlig, hvis vi skulle starte der? Hvad er en bekræftelse? Hvad er en affirmation? Det er jo det, du tænker. Og det er både det positive, du tænker, og det negative, du tænker. Og det vil sige, at hvis jeg nu gik og sagde, ej, jeg er bange for at dø, ej, jeg er bange for at dø, ej, jeg kan ikke få vejret, ej, jeg kan ikke få vejret, eller jeg sagde, ej, jeg er skidegod, eller så er det en bekræftelse. Altså, det er noget, du gentager igen, igen og igen og igen over for dig selv. Og der er det vigtigt, at man lærer, især når man har angst, det er, at man lærer at omdanne, omprogrammere, som jeg siger, alle de negative tanker til at have mindre effekt, men i hvert fald erstatte dem også med nogle positive tanker. Nogle andre bekræftelser, man kan have fokus på, fordi det, du har fokus på, det hjernen har fokus på, det vokser. Og det er jo lige meget, om det så er negative ting, eller det er positive ting. Lige meget, ja, om det er negative, så vil det negative vokse. Hvis det er positive, overvejende positive. Vi er jo ikke sådan nogle lalleglade mennesker, og det skal vi heller ikke være, fordi det er ikke en del at være mennesker, at være sådan lalleglade, positiv, og alt køre, og der er ikke noget, der er galt. Altså, det er ikke der, vi skal hen. Men det er bare vigtigt, at vores den største vægt i tankerne, de er positive. Fordi så er det, at vi ikke går ind i det der, den der onde cirkel og det der negative loop med ens tanker, fordi en negativ tanke, den bliver erstattet af en ny og så videre. Og det er ekstremt svært, hvis man ikke ved, hvad man skal gøre for at hjælpe hjernen til ligesom at skifte spor, fordi hjernen trives bare rigtig godt med at køre i det samme spor, ligesom et tog. Et tog har heller ikke specielt godt, altså den kan overhovedet ikke skifte spor, hvis man ikke skifter det for den eller et eller andet, så vil det jo køre helt af helvedes til. Så sådan har hjernen det egentlig også. Den kan godt lide at gøre det, den også gjorde i går. Så hvis du tænker rigtig mange dårlige tanker eller negative tanker, nu er jeg faktisk ikke så vild med dårlige tanker, fordi negative tanker behøver sikkert være dårlige tanker. Der er faktisk ikke nogen tanker, der er dårlige, men det påvirker jo en på en dårlig måde, altså ikke en god måde at have så mange af dem. Så det er i hvert fald vigtigt, at man lærer, hvordan man så hjælper sin hjerne til at køre ud af en anden vej, køre ud af et nyt spor. Og derfor er det også interessant, hvis du spørger dig selv lidt, hvis du lige sådan sidder nu og tænker, hvad har jeg egentlig? Har jeg overvejende positive tanker, eller har jeg overvejende negative tanker? Og det kan man jo lige prøve at mærke efter. Og den måde, man måske kan mærke det på, det er sådan ens humør. Hvordan er ens humør? Er det godt, eller er det sådan mindre godt? Det er altid en indikator. Det kan være en indikator på, hvor mange tanker, eller hvilke tanker, der fylder. Fordi det, der er med følelser, det skal vi igen huske, at tanker leder til følelser, og angst er en følelse. Så hvis vi er meget angstpræget, så er det fordi, den følelse fylder i os rigtig meget. Og den følelse kan vi, og man kan sige, en følelse af energi, og energi kan du ændre, heldigvis. Og det har jeg gjort så mange gange ændret, hvor jeg har været inde i sådan et negativt loop, hvor tankerne bare kørt, bum, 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 og jeg har været rigtig bange. Og min krop har bare reageret prompte, hvis jeg bare lige har haft en lille bitte snært af en tanke osv. Så det er bare super, super vigtigt at have et værktøj, der kan gøre, at man kan arbejde sig ud af det. Og det er jo ikke sådan, at man så laver en bekræftelse og siger den én gang, whoopsie, så har du ikke nogen negative tanker, eller du har ikke angst. Det er jo ikke sådan, verden hænger sammen. Men hvis du siger det igen og igen og igen, så vil det simpelthen ændre den cyklus, den energi, der er, og så vil du få det bedre. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan jeg selv arbejder med det. Og det er, at for det første i de sidste mange måneder, der har jeg jo arbejdet med de her to kort for eksempel. Dem har jeg trukket. Og det ene, det er det her, det her er nok på hovedet for dig, så jeg vil lige læse det. Der står, at det er sikkert at kigge indad.
det er helt trygt at se indad for at få fred i hovedet. Og så står der her bagpå, så smukt, står der, at jeg gør alt, hvad jeg behøver for at skabe en fredelig indre verden. Altså det vil sige, det her kaos, man nogle gange kan opleve, der er inde i ens krop, det har jeg fokus på, og jeg vil gerne holde det fredfyldt. Og det her med, at min indre fred er helt essentiel for mit helbred og den måde, jeg har det på. Så det har været sådan et kort, hvor at det lige har husket mig på, at jeg skal mærke, hvordan jeg har det inde i min krop. Fordi jeg er jo for eksempel en person, der har en tendens til at køre alt for hårdt på. Jeg vil så gerne imponere, jeg vil så gerne gøre det så godt på alle områder, og så glemmer jeg nogle gange at have mig selv med. Så det er sådan et kort, der nogle gange lige taler til det der perfektionisme, der siger, slap nu lidt af, ikke? Det skal nok gå og have fokus på dig først. Og det gør bare, at jeg så programmerer min hjerne på at have fokus på det. Det vil sige, hvis jeg sidder et sted og føler mig presset, eller jeg er travlt, så ved jeg lige, at jeg skal give ned. Så det er simpelthen for meget. Og så har jeg arbejdet med den her, hvor der står, at jeg er på næste step for min helbredelse. Og det er fordi, jeg har haft rigtig meget modvind. Min far, han døde for eksempel for 1,5 måned siden. Og det vil sige, at der skulle jeg lige stoppe op, og så skulle jeg have fokus på at komme et nyt sted hen i forhold til at bevare, hvordan jeg har haft det. Og så står der også her, at jeg skal lytte til min krops beskeder og mærke mig selv. Og jeg skal tage ansvar for, hvordan jeg har det. Og så skal jeg være bevidst om, at der er ting, jeg kan gøre for at skabe den forandring, jeg gerne vil have. Så de her kort, de hjælper altså mig til at have fokus. Og så er det de kort, der gør, at jeg har fokus på de her ting. Og jeg synes, vi i dag skulle trække et kort til jer, til dig, der er med. Jeg har alle mulige, jeg har faktisk nogle forskellige. Jeg har sådan nogle forskellige kort. Jeg er jo stor fan af Louise Hay. Så det er hendes kort, jeg primært bruger, fordi jeg synes, den energi, der er i de ord, de er bare så gode. Så jeg synes, vi skal prøve at trække kort, og så se, hvad der kommer frem. Jeg ved ikke, hvad der kommer frem, men det kunne være rigtig sjovt jo. Og sidde og trække sådan et kort, og så se, hvad budskabet er til os i dag. Det, jeg synes er interessant, når jeg sidder og arbejder med de her kort, for det første giver mig det bare så fed energi. Det giver mig sådan en top fed energi. Og jeg har aldrig prøvet at trække kort, der ikke gjorde et eller andet fedt. Der ikke lige lavet en eller anden forandring. Der ikke lige sagde noget, som jeg havde brug for. Det er bare altid helt perfekt. Og selvfølgelig er de her bekræftelser også lavet med en bestemt energi jo, og en bestemt viden. Så det er det, der er vigtigt for det i hvert fald. Men der kom den her, der sprang ud. Lad os prøve at tage den. Og den er også rigtig spændende. Prøv lige at se et flot kort. Jeg elsker jo farver. Står der, I am willing to let go. Ja, jeg er simpelthen villig til at give slip. Ej, hvor er det bare vildt for mig. Altså, hvor er det bare vildt for mig, den her. Jamen, det er det, der bare sker hver gang. Det giver bare mening på så dybt et plan. Faktisk, hvis jeg skal fortælle en lille historie om mig selv. Hvorfor det her er så vildt for mig. Måske er det også vildt for dig. Måske kan du bruge det til noget. I am willing to let go. Altså, jeg er villig til at give slip. Jeg har faktisk det seneste års tid været sygemeldt med stress. Og der har jeg jo været inde i det her sygedagpengesystem. Og nu har jeg så raskmeldt mig, fordi at, jeg har fået et job. Et job, der ligesom kan passe til det, jeg ønsker, det, jeg interesserer mig for. Den måde, jeg vil arbejde på, så jeg nemlig også har plads til at lave det her.
som jo er min store passion, som jeg ikke vil give slip på og afkald på. Og så har jeg været inde i det der store stykke, må jeg vil sige, system, som jo også er en bekræftelse. Og virkelig bare følt mig så bundefanget af det system. Jeg har følt mig set helt forkert på. Jeg har følt, til tider har jeg slet ikke følt mig forstået, og så videre. Så der har været så mange dårlige ting for mig i hvert fald. Så det her kort, det giver så god mening, at jeg skal være villig til at give slip. Jeg skal bare være helt villig til at give slip nu. Nu er jeg ude af det der, og der er ikke nogen begrænsninger. Der er ikke nogen, der fortæller mig, hvad jeg skal og hvad jeg ikke skal, og så videre. Jeg er helt fri. Og så skal jeg give slip på den følelse af, at de der kommunefolk, de er nogle værre røvhuller. Det skal jeg bare give slip på. Bagpå står der så, I release others to experience whatever is meaningful to them. And I am free to create that which is meaningful to me. Lige præcis. At man skaber det, der er helt meningsfuldt for sig selv. Jeg synes simpelthen, det er så flot. Men virkelig den her. Den her, den kan vi alle sammen bruge et eller andet sted i vores liv. Fordi vi er sgu så nærtagende som mennesker. Vi har altid et eller andet mental bagage. Og i hvert fald, når vi har angst. Så den her bekræftelse med, jeg er villig til at give slip nu. Jeg er bare villig til at give slip. Prøv lige at tænke på det. Hvor er du villig til at give slip henne i dit liv? I forhold til personer, i forhold til situationer, i forhold til familiemedlemmer, whatever. Hvor er du villig til at give slip nu? Så du ikke skal bruge så meget tid og energi og krudt på at blive i en eller anden tilstand, der alligevel ikke gør dig godt. Det jeg så gør med sådan en bekræftelse, det er faktisk, at jeg sætter den et sted. Tit og ofte, eller faktisk ikke tit og ofte, altid, er det inde i mit kontor, fordi det er jeg hele tiden. Jeg er der minimum en gang om dagen. Så der sætter jeg det for eksempel i en billedramme, eller op i vindueskarmen, eller et eller andet sted, hvor jeg får set, får øje på det. Og så, så gentager jeg det, jeg læser det simpelthen op for mig selv. Selve bekræftelsen, den her bekræftelse, det er jo den, der er nem at huske, så det er den, man skal sige hele tiden. Det, der står bagpå, kan man nogle gange lige vende, og så læse det op for sig selv og sige, nå ja, det er også det, jeg skal have fokus på. Det vil gøre rigtig godt for mig, at jeg bare skal være fri. Det handler faktisk, budskabet her er bare, at jeg skal være fri. Nu skal jeg lade være med at lade andres meninger, holdninger, whatever, styre, hvad jeg selv synes. Og det er så den påmindelse om, når jeg, det er jo det, opgaven går ud på lige nu. Og så bruger jeg det en uge, jeg kan bruge det 14 dage, 3 uger, en måned, 2 måneder, 3 måneder, et halvt år, alt efter hvor stor, eller hvor meget den bekræftelse, de ting, jeg tænker på, fylder. Det kan også være målsætningen, hvad er det for et mål, jeg gerne vil nå. For eksempel brugte jeg jo den her selv. I am on the next step to my healing. Den brugte jeg jo i forhold til, at jeg godt vidste, at jeg ville simpelthen have, jeg ville ud og have et arbejde, der opfyldte næsten alt på min liste. Og det fik jeg så også, fordi jeg er helt sikker på, at det var fordi, jeg havde den her bekræftelse. Det var det, jeg havde fokus på, fordi jeg var ude til forskellige samtaler, jobsamtaler. Og jeg valgte det sted, hvor jeg kunne mærke, at det er der, jeg vil få det allerbedst, både opgavemæssigt, menneskeligt og de rammer, der passer til mig. Også at jeg har brug tid til at lave alle de her livestreams og min hjemmeside og alt det, jeg ellers laver også ved siden af. Fordi det er sådan, jeg vil have, at mit liv er. Jeg vil både være selvstændig, og så vil jeg også godt være lidt ude, fordi jeg også er social på nogle punkter. Jeg kan godt lide at være ude og lave noget sammen med andre mennesker. Så det er jeg helt sikker på, at den brugte jeg jo så et halvt år eller et eller andet. Og jeg landede lige præcis der, hvor jeg havde behov for at lande. Og det synes jeg er ret interessant, for jeg aldrig brugte de her bekræftelser uden at lande de steder, hvor jeg ville have.
Og det synes jeg er ret syret, men det er også fordi ord, de her bekræftelser er jo også energi. Så du sender jo den energi ud i, hvis man skal bruge nogle store ord, universet. Så den energi bliver jo sendt ud og vibrerer omkring dig. Når man også har en bestemt energi i sig, så udstråler man den også. Og nu er jeg også uddannet inden for noget, der hedder HeartMath. Jeg ved ikke, om du har hørt mig tale om det. Men der ved man forskningsmæssigt, det er simpelthen videnskabeligt bevist. Det er ikke bare sådan noget, det tror vi på. Vi ved 100% at 3 meter ud fra os selv, rundt om os selv, 3 meter rundt om, der udgiver vi vores energibølger. Og det kan andre mennesker mærke. De kan mærke den energi, vi sender ud. Og det er klart, hvis du har en masse negativ energi, du sender ud, det kan folk mærke. Og hvad gør folk med negativ energi, de kan mærke? Det er sådan noget uha, det er sådan lidt ulækkert, det er sådan lidt ubehageligt, det er noget, man helst ikke vil røre ved og have med at gøre. Vi mennesker kan jo tiltrækkes jo af positivitet. Så det er rigtig vigtigt, at når vi så også arbejder med det her, så skifter vi også den energi, vi sender ud til andre. Det er jo også derfor, at vi altid sådan... Jeg er jo meget intuitiv, jeg er meget empatisk, så jeg kan altid mærke, hvordan andre har det. De behøver ikke at sige noget. Jeg kan se det på deres kropssprog eller deres ansigtsudtryk. Og det er også fordi, jeg altid har kunnet mærke energierne omkring mennesker. Og det synes jeg er ret interessant. Så når vi laver alt det her arbejde med bekræftelser, så handler det også om, at vi sender energi ud. Og det bliver vi bare nødt til at være bevidst om. Og jeg ved, jeg er jo sådan en, et menneske, der ikke er sådan, jeg er ikke helt oppe i de der... Altså jeg er ikke oppe i de der spirituelle lag, hvor man tror på alt muligt mellem himmel og jord. Det er jeg ikke helt. Men jeg tror helt sikkert på energi, og nu har vi så også fået det bevist videnskabeligt. Og det kan jeg jo godt lide, at ting vi tænker og ting vi føler og oplever, ja, at det egentlig også er videnskabeligt bevist. Det kan jeg faktisk godt lide lidt. Men i hvert fald det vigtigste er, at jeg har mærket den forandring, der sker. Fordi når du har fokus på det samme, og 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 du faktisk gentager det, gentager det, gentager det, så laver du det skift, og så ændres energien. Så det vil sige, den her angstenergi, den her angstfølelse, som er en meget stærk energi, en meget, kan man sige, en meget beskyttende energi, en meget sådan ihærdig energi, den kan ligesom blive forløst. Det er jo tit, når vi sidder i den der angst, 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 så er det fordi, den følelse inde i os, den kan ikke blive forløst. Den sidder helt knudet fast, og det kan bare ikke blive forløst. Så det er det, vi arbejder på, når vi bruger bekræftelser. Og man kan ikke rigtig sige noget med, hvor lang tid skal man sige det, og hvor tit, og så videre. Men man skal i hvert fald sige det måske en 3-5 gange om dagen i starten. Og så vil det automatisk være, at når du begynder at gøre den øvelse og sætte de her påmindelser i din telefon, så vil du automatisk i løbet af en dag også lige huske dig selv på det, og så gentage det. Men det er faktisk det, der skal ske, det er, at du implementerer det, at du handler på det, og du gentager, gentager, gentager. Fordi er der noget, din hjerne elsker, så er det gentagelser, fordi så er det nemmere ved at huske tingene. Så man bare siger tingene én gang, så vil hjernen absolut ikke huske noget. Og det er jo op i hjernen, det sker først. Hjernen tager den besked ind. Hjernen sender signalerne ud til kroppen, og kroppen reagerer på de signaler. Så det hele det der spil, energiflow, som man skal have i gang, når man arbejder med det her. Jeg vil sige til dig, at jeg håber meget, du ikke synes, det her det er for hokus pokus. Og hvis du gør, ja, så må du bare videre og se noget andet, eller gøre noget andet. Men jeg ved, det her virker, og det er derfor, jeg vil give det videre til dig. Jeg har aldrig arbejdet med noget, der har været mere fantastisk, mere powerfult. Så jeg synes i hvert fald, du skal prøve det af, og så se, hvordan det virker for dig. Men igen, det virker ikke, hvis du ikke gør det igen og igen og igen. Jeg har haft de mest fantastiske resultater, og jeg kan stadigvæk stå oprejst, selvom angsten har været inde i mit liv, og er det også nogle gange stadigvæk, når jeg er for presset. Men det er simpelthen den vej, jeg har arbejdet med det.
Jeg er ked af at sige det. Det har ikke været alle de dyre psykologtimer, der har hjulpet mig en skid. Og det er selvfølgelig, og det er ikke fordi, jeg sidder og siger, at man ikke skal gå til psykolog. Det skal man endelig, fordi det kan jo i hvert fald skabe lidt tryghed i starten. Og hvis man i hvert fald også har det rigtig, rigtig skidt. Men hvis du har det ligesom mig, hvor du har angst på et niveau, hvor du stadig kan arbejde med den, selvom du også kan være bange for at gå uden for en dør, og du kan være bange for at cykle, fordi du er svimmel eller whatever, men du kan trods alt stadig handle med den. Det er de mennesker, jeg taler med, taler til, og det er dem, jeg kan hjælpe. Jeg kan slet ikke hjælpe de mennesker, der har angst, som sidder i sofaen og helt paralyseret, og ikke kan arbejde med sig selv. De mennesker skal til psykolog, psykiater osv., men det er heller ikke dem, som er mine kunder. Mine kunder ligner sjovt nok mig selv, som har noget power stadigvæk. De kan sgu godt have det dårlige det periode og tænke, fuck mand, hvorfor blæser livet så sindssygt meget om ørerne på mig lige nu? Men du rejser dig op, du går på arbejde, du passer dine børn, du tager dig af din mand, du tager dig af dig selv. Og måske egentlig i den rækkefølge, at du tager dig selv først, eller det er det, du skal lære at gøre. Det er jo det, jeg først har lært inden for de sidste par år, at jeg skal stå først. Jeg skal da ikke stå bagerst i køen. Men det er jo virkelig det, de mennesker. Så hvis du er sådan en type som mig, som godt kan have problemer med, at tankerne kan sætte sig for meget fast, og du vil også gerne lære at blive mere bevidst om, hvordan du ændrer den her tilstand, og hvordan du ændrer dine tanker, så er du landet helt præcis det rigtige sted. Men hvis du sidder over i sofaen og ikke gør en skid, fordi at du er forplumret i dine tanker, du ikke kan gøre noget, så kan du ikke få noget fra mig. Så skal du gå et andet sted. Men hvis du er en kvinde, der stadig har noget power i dig, og du bare tænker, det her skal bare ikke styre mig, og jeg vil arbejde med det til den dag, at jeg er det sted, hvor jeg ønsker at være. Måske handler det ikke om, at jeg aldrig har angst mere, men det skal ikke fylde, så jeg ikke gør de ting, jeg ønsker at brænde for. Mit største mantra har altid været, er stadigvæk, angsten skal være på passagersædet, eller måske lige ved siden af dig, men det må aldrig gå foran dig og træffe dine beslutninger her i livet. Fordi det, der sker, hvis du lader angsten gøre det, det er, at du bliver endnu mere angstfyldt, angstpræget, stresset, ked af det, nedtrykt, deprimeret, og føle, at dit liv er ren lort og lavkage. Derfor skal det altid være dig, selvom du kan have det svært, og selvom du kan tænke, nej, jeg havde ellers troet, at jeg landede et andet sted her i livet. Men vi bliver nødt til at samle de lorte op, der falder af, tage dem op, kigge på dem og se og tænke, hvad kan jeg gøre ved det her selv? Hvad kan jeg gøre? Fordi det hele det handler om, at det starter, begynder, starter, handler, slutter med dig. Dine handlinger, alt det du implementerer. Hvis du ikke gør noget, så sker der ikke noget. Så du skal gøre det hele. Du skal arbejde med det her, og du skal handle på det. Du skal implementere. Og det her, det er en af de fedeste og mest virksomme strategier. Og det er ikke kun, fordi det handler om, at du kan bruge den, når du har angst. Du kan også bruge den til alt muligt andet i livet. Såsom at nå målsætninger. Det bruger jeg den jo også til. Så det er virkelig et sindssygt powerful værktøj. Og lov mig nu at prøve den af, inden du affejer dig og tænker, at det her, det hjælper bare ikke en skid. Jeg er beviset på, at det bare hjælper sindssygt meget. Og jeg vil undervise dig i det igen og igen og igen og igen. Og det var faktisk ordene for i dag. Jeg vil ønske dig en rigtig, rigtig dejlig dag. Og vi ses igen snart. Hej hej!